Før i tiden havde jeg ikke super meget selvsikkerhed. Jeg stolede ikke så meget på mine evner over for andre mennesker, og hvad jeg egentlig kunne finde ud af. Og jeg turde ikke rigtig vise noget frem, fordi jeg var i tvivl om, det var godt nok. For det meste så hang jeg ud med mine kammerater. Vi lavede mad, vi så tv. En gang imellem så lavede vi små projekter, såsom vi hjalp hinanden med at lave noget musik. Nogle af os tegnede lidt. Nogle gange så spillede man bare brætspil og så videre. Nogle gange så kunne vi dog også finde på, for eksempel kæresten sad og troede af lukning. Og derfor valgte vi så at starte en forsamling, så at sige, hvor vi vurderede, skal vi gå til borgermøde med det her? Og det gjorde vi så, og så demonstrerede vi mod lukning af kæresteambassaden. Så det er primært det, jeg har lavet. Det har været et sted for mig at slippe væk fra alt det andet hverdagsting. Er det fint med jer? Jeg synes også, altså det, ja, jeg kan sige det. Kæresteambassaden kan gøre en masse for unge mennesker. Hovedsageligt det her med, at de kan hjælpe dig med at komme i gang med ting, du gerne vil lave. Men det kan også hjælpe med problemer i hjemmet, med problemer med venner, problemer med skolen. Hvad end du har brug for hjælp til, kan det formest hjælpe med. Det kan give dig en større omgangskreds. Det kan hjælpe dig igennem dine familiekriser. Hvis du gerne vil lære at spille musik, så vil de fleste af de voksne hernede ivrigt prøve at hjælpe dig. Sammen med videoredigering, sammen med kunst osv. De skal nok prøve at få dig i gang med det. Det er et sted for folk, specielt det er et sted for unge, at få et fundament, som de kan bygge videre på, hvis de er lidt løst hængende i samfundet og i deres liv i øjeblikket. Helt sikkert, helt sikkert. Jeg bruger det ikke så meget mere, fordi min omgangskreds den er skiftet meget. Jeg kender ikke så mange hernede mere. Folk vokser lige så stille fra konceptet, i takt med, at de får bedre fundament i samfundet for det meste. Så en gang imellem kommer jeg herned for lige at se de gamle ansigter, for at bruge tiden, hvis jeg ikke lige skal hjem med det samme. Men det er minimalt stadigvæk. Kæresteambassaden har gjort, at jeg er lidt mere sikker på, hvad jeg gør. Jeg er i stand til at tage beslutninger mere med konsekvens eventuelt. Og jeg har nemmere ved at lære nye mennesker at kende for det meste. Jeg er ikke så genert længere for det første. Og jeg har altid været generelt meget tolerant, men kæresteambassaden har gjort meget for, at jeg har kunne se mennesker fra alle vinkler for det meste og sætte mig ind i deres sted.